Hej Gert. Hej Mik. Flot Mercedes, du har her. Tak skal du have. Og det der med stjernen, det skal du jo bruge her i nær fremtid. Det skal jeg i hvert fald, ja. Jeg har jo mødt dig masser af gange, og du har jo lavet en masse udstillinger og træf, og hvad ved jeg. Og nu skal det stå i stjernetegnet. Ja. Jeg vil gøre lidt godt for Mercedes-folket, og jeg har tænkt mig, at jeg vil lave et Mercedes-event i weekenden 7. til 9. juni i Tralle, eller på Tralle Næs Camping ved Fredericia, hvor jeg har inviteret biler fra Holland, Belgien, Tyskland, Sverige, Norge og selvfølgelig Danmark. Håber på, at der kommer omkring 120 biler. Ja, så der skal vi biltosser ned og være samlet omkring Mercedes og have nogle rigtig gode dage sammen dernede. Ja, det lyder da hyggeligt. Ja, Men sådan umiddelbart forbinder man så en flot Mercedes med at ligge på campingplads? Nej, det tror jeg ikke. Altså, det er jo en gammel ting, det der med ligesom at holde træf på campingpladser, og det synes jeg, det kunne vi jo godt tage lidt frem igen. Vi behøver jo ikke på dyre hoteller og gøre det dyrt på den måde. Det lyder da hyggeligt. Ja, bestemt. Er det så kun for Mercedes? Altså, det er jo hovedsageligt lavet for Mercedes, men jeg har så også valgt at lave et lille gæsteområde, hvor der kommer andre specielle biler. Der kommer noget Corvette, og der kommer noget Cadillac, og der kommer en Porsche 356, og måske nogle andre Porsche'er. Så det er min plan omkring det, ja. Altså folk med kærlighed for dejlig elektronik og teknik? Ja. Og det må, bestemt, og det må gerne være voksne mennesker, ligesom både du og jeg. Ja. Så det vil være fint. Ja. Var det en til min alder, det der, eller hvad var det? Ja, sådan er det. Jamen, skal vi køre en tur? Ja. For første gang blev der afholdt Star Meet for Mercedes-entusiaster og andet bilgodtfolk. Det foregik på MyCamp ved Tralle Næs, tæt på Fredericia, og vi talte efter træffet med arrangøren Gert Oversø. Gert, dit fine træf, Star Meet, det blev jo faktisk en fin succes. Det blev en rigtig god succes. Det gjorde det. Vi havde håbet på, at der kom omkring 120 biler. Men det gjorde der ikke. Men der kom faktisk 60 biler fra hele Danmark og fra Tyskland. Og det er vi jo mere end glade for. Udover det kan jeg så sige, at de mennesker, der var der, om det var tyskerne eller det var her fra Danmark, så var de utrolig glade for det, og de har virkelig haft en hyggelig weekend. Så der er positiv respons hele vejen rundt. Så det har været en succes. Og det var både på pladsen, det foregik, og I var ude og køre ture? Og... Ja, vi havde jo den lækre plads ude på Tralle Næs Camping herude, og der var vi jo det meste af weekenden. På der søndag, hvor vi kørte en fælles tur ud langs kysten ved Vejle Fjord og ud til Vejle, ud til Starmark, som åbnede dørene op for deres store showroom, så vi kunne komme ind og se deres fine biler. Men ellers så var vi på pladsen, hvor der var festmiddag med helstegt pattegris og levende musik og et lille salgstelt, hvor vi kunne sælge lidt t-shirts og lidt trøjer og noget. Så det var en succes, og alle var glade. Kalder det på en gentagelse næste år? Der er ingen tvivl om, at vi ikke er blevet rige på det her økonomisk rige, men vi er blevet meget rige på venskabsområdet eller venskabskredsen. Vi er blevet rige på, hvad vi kan gøre bedre næste gang. Og ja til de spørgsmål. Vi gør det igen næste år. Vi er klar igen.